Hej, og velkommen til første afsnit af Skæv Eksistens. Twerking, hvad er det? Det er jeg taget ud for at se nærmere på. Vi har nemlig inviteret gymnastikjørner i studiet, som er måske nok den bedste til at twerke i hele verden. Jeg synes simpelthen bare, vi skal spørge hende, hvordan det hele hænger sammen. Ja, det er så Jonna. Hej Jonna, og velkommen til Skæv Eksistens. Tak skal du have. Der er noget med, at du er rigtig god til at twerke, er det ikke rigtigt? Jo, det er nogen, der siger. Jo. Du er faktisk også twerking-instruktør. Det har jeg fået ordentligt fat i, ikke? Jo, Ja. ja. Prøv lige at fortælle, hvad twerking det er for noget. Jamen, twerking, det er bare ryst røv. Okay. Det er ryst i røv. Ryst sin røv. Ja. Ja, det jeg kunne forestille mig, det kunne give en del opmærksomhed, når man er i byen. Det er ryst i røv. Selvfølgelig. Skruer man meget... Hvor man... Er det et solidt scoretræk? Hell yeah. Ved du hvad, Jonna, jeg kunne godt tænke mig lige at se dig twerke en gang. Er du noget, du er med på? Det er ryst i røv. Selvfølgelig. Fedt. Giv los! Oh, throw it up. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. Go. I aften, det er det vildt. I aften sker der noget, som danskerne har været utrolig spændt på i rigtig lang tid. Og det er ikke en plejehjemsplads til Morten Olsen, det er simpelthen popstars. Popstars er tilbage. Nu kan vi endelig få kendiser, der kan slå med køkkenredskaber igen. Det er så smukt, og det er det, danskerne har manglet. Faktisk så har vi en rapporter ude i Popstars-studiet lige i øjeblikket, så jeg kan lige prøve at se, om vi har kontakt. Lone? Lone, kan du ikke fortælle lidt om, hvad der sker ude i Popstars-studiet lige nu? Jamen, tak Christian. Jeg står her med Mette. Hej Mette. Halløj. Er du ved at være klar til at komme ind til dommerne nu? Jeg var så klar. Hvorfor de Popstar ikke alle de andre talentløse talentprogrammer? Jamen, Popstars, det bliver jo bare så seriøst og alvorligt, og folk siger, at jeg godt kan lide at synge, og jeg elsker virkelig at synge, og jeg synger godt. Jamen, det vil vi glæde os til at høre, og så vil jeg bare sige knæk og bræk og held og lykke. Jo, tak. Jeg giver dig lige grønt lys et øjeblik. Værsgo. Nukkegris. Hej. Hej. Jeg hedder Belinda. Amalie. Bare, skal du ned? Ja, tak. Ej, var det hyggeligt her? Ja, jeg tænkte sådan en lille picnic i det fri, det var hyggeligt. Helt sikkert. Jeg har taget sådan en lille chardonnay med. Ej, hvor lækkert. Hvis du vil have et glas. Jo, tak. Tak. Den ser god ud. Ja. Jeg har altid været mest til chardonnay. Ja. Skål. Hvad går du til sådan og laver? Jeg er sygeplejerske. Nå, det er sådan en lille sexet en. Helt sikkert. Det er bare en rigtig stram uniform, vi går i. Det er kiroprægt. Ja. Hvad med dig? Jeg laver bare lidt freelance. Sådan lidt her og lidt der. Fedt. Ja. Vi er helt alene. Ja. Navn. Jeg hedder Mette. Hej Mette. Hvad har du lige så i dag? Jeg skal synge Happy, men jeg tager både lidt af den normale sang og så parodien. Okay, ja, det er spændende, rigtig spændende. Jamen Mette, du går bare i gang, når du er klar. Jo, tak. It might seem crazy what I'm about to say. Sometimes you hear what you take away. I'm a hot balloon that could go to space. But the air, I don't care, maybe not today. I'm so happy not to know if you're high and you just wanna clap. Come along if you're high and you just wanna clap. Come along if you're high and you just wanna clap. Come along if you're high and Mette, jeg tror vi stopper dig her, ikke? Mette, du er ikke høj, vel? Nej, jeg er bare oppe at køre. Okay. Jamen, det var rigtig spændende. Vi siger 1000 tak i hvert fald. Det var specielt.
Ej, sådan en nuggetags. Jeg har altid været mere til de der nuggepiger, så det smutter. Ja, hun var også lille nuggetræs. Livet, hvad er det? Nogle mener det er for kort, andre mener det er for langt. Men vi har inviteret eksistensforsker Tony Tingeling i studiet, for at blive klogere på, hvad livet det er for en størrelse. Og velkommen, Tony. Ja, tak. Tak for det. Du har skrevet bogen her, Ja. Livet med løg på. Kan du fortælle lidt om? Jeg har ligesom valgt at dele livet ind i nogle faser, ikke? Der starter vi, jeg har valgt at starte med den første fase, som den er sgu ikke rigtig køn, det er den ikke, nej. Bedst udtrykt det er lidt ligesom at tisse på en baby, ikke? Altså det er sgu ulækkert, det skal man. Og så der, du ved, med fostervand og moderkager, og så, den kommer typisk lige efter fase 1, og der går det op for en, at ja, jeg vil nok sige, det er lidt ligesom, når man har sex med en dværg. Det er selvfølgelig også lidt ulækkert, men det går op for en, at det er for kort. 2, så begynder man at komme længere over i den tredje fase. Og her bliver det spændende. Fordi at der er noget nyt, der går op for en her i livet. Det er lidt ligesom at slås med en dinosaur. Det går op for en, det her, det er hårdt. Det er rigtig hårdt. Det er faktisk decideret svært. Det kan godt lede an til en del frustration. Og mange får stress, og det er kønt. Det er det sgu ikke. Det er sgu ikke rigtig køn. Det er den ikke, nej. Så kommer man ligesom ud af det. Og så kommer man over i den sidste og fjerde fase, hvor ja, det her det begynder at være lidt vemodigt, fordi det er lidt ligesom, hvis man slikker på noget meget skarpt glas. Det er ligesom bare slut der, ikke? Altså. Og nu til noget helt andet. Hej Mette, hvordan gik det? Det gik bare skide godt. Nå, men tror du fik opbevist dommerne om, at du skulle videre? Jeg tror bare, jeg er så meget videre. Hvordan synes du, det er at være med i Popstar indtil videre? Jamen, det var fantastisk. Men så spurgte han, om jeg var høj. Man kunne sgu da se, at jeg kun er 1,61 meter.